Hej alle sammen, og velkommen til vores allerførste fælles live med gæster fra både Primo Tours, Aarhus Charter og Sun Charter. Vi er jo alle sammen en del af Travel Hard Family, og fællesnævneren for alle brands er, at vi vil gerne på ferier. Vi skaber ferie, som vi gerne selv vil med på. Yeah. Præcis. Yes. Og så har vi jo selvfølgelig også danske rejseledere på alle vores chartermål, som både står klar i lufthavnen, de afholder velkomstmøder, de arrangerer udflugter og en masse andre ting. Og så har vi jo hver vores lokale lufthavn. Primo Tours, de har Billund, Aarhus Charter, de har Aarhus Airport, og Sun Charter har Aalborg Lufthavn. Og jeg synes lige, vi skal præsentere os selv. Jeg hedder Anne, jeg er aftens vært, og jeg sidder til daglig i marketing. Jeg har 2 gæster med i dag. Ja, jeg hedder Camilla, og jeg er ferierådgiver og sidder til daglig i Aarhus for Aarhus Charter. Og så er jeg også så heldig, at jeg har været rejseleder i hele 9 sæsoner. Så jeg har altså også været på Meganissi og faktisk brugt et halvt år på øen. Så jeg er lidt med som eksperten i dag. Ja, og jeg hedder Bjarke, og jeg var heldig at være med til at starte Primo Tours i sin tid. Og har også derfor været med til at finde Meganissi og været der et utal af gange, både på arbejde, men også en masse gange på ferie. Og jeg glæder mig rigtig meget til at fortælle jer nogle af de oplevelser, vi har haft. Ja. Ja. Jeg vil lige bryde ind her hurtigt. Altså folk, de ser med fra hele landet. Det er fra Højslev, Horsens, Dejbjerg, Asperup, Randers, Brønderslev, Ribe, Randers, Viborg. Overalt. Mega fedt. Det er jeg glad for at høre. Er det eneste, jeg er ked af, at mine forældre de bor i Frederikshavn. Hvorfor er de ikke med? Mor og far, I må altså også godt gå med. Det er mit første store liveshow. Jeg håber, I kommer med. Ja. Og det kan jo også være, at der er nogen derude, der har set Camilla på deres ferie før. Det kan være. Det vil vi gerne høre, så skriv det ned i kommentarfeltet. Ja, og som sagt, så sidder vi en masse her i dag. Vi har også nogle kollegaer bag kameraet, som sidder klar til at svare på alle jeres spørgsmål derude, og selvfølgelig også sende nogle ferietilbud ud til jer. Hold op, vi får at vide, at der er 814 mennesker, der sidder med lige nu. Det er helt vildt. Så ja. Og det er faktisk en lille overraskelse, hvis vi når på 1000. Det er godt nok mange ekstra, der skal på. Så sidder der nogen derude og synes, at de har en kollega, der skal med, så send et link videre, fordi så kommer der en lille overraskelse. Ja, og det bliver sjovt, tror jeg. Sidder du i løbet af den her live og tænker, det her det lyder helt vildt spændende, det vil jeg godt høre noget mere om, så skal du skrive ja tak ned i kommentarfeltet. Så får du tilsendt et link ind til en tilbudsside, hvor du kan udfylde nogle af dine ønsker. Så skulle der gerne komme et rejsetilbud til dig inden weekenden. Og lige nu kan du jo faktisk spare 1000 kroner per person i Book Tidlig rabat. Så skynd dig, hvis der er noget, du synes er spændende. Så har vi jo også haft en lille konkurrence op til den her live, hvor man har haft en mulighed for at vinde et rejsegavekort på hele 2000 kroner. Og vi har fundet en vinder. Og Camilla? Ja. Tillykke til Lis Hostrup Andersen. Vi sender dig en besked direkte. Så kan det jo være, at den skal bruges på en tur til Meganissi. Og jeg skal lige hurtigt gøre opmærksom på, at det her gavekort selvfølgelig kan bruges både til Primo Tours og Aarhus Charter og Sun Charter. Og lige hvis du sidder derude, så send dig lige et billede af dig selv i kommentarfeltet, hvor du jubler, så vi kan se, ja, det vil vi mega gerne se. Også. Og hvis nu du ikke var så heldig at vinde det her rejsegavekort, så skal du altså følge med i løbet af den her live, fordi vi har en masse fede præmier og en quiz med i aften, så man har mulighed for at vinde noget i løbet af hele liven. Og inden vi går videre til Meganissi, inden vi tager hul på det, så synes jeg lige, vi skal tage hul på vores quiz, som går ud på, at vi har 6 spørgsmål i løbet af den her live, og svarer du rigtigt på 1-3 spørgsmål, så er du med i lodtrækningen om nogle rigtig lækre cookies fra Eivinds Bageri, fra vores lokale bageri her i Ringkøbing. En smagkasse. Svarer du rigtigt på 4-5 spørgsmål, så er du simpelthen med i lodtrækningen om cookiesne fra Eivinds Bageri og et rejsekit med et gavekort på 500 kroner. Det kan være, at vi lige skal vise noget af det her, mens vi lige står. Man kan vinde alle de her gode ting af sager, håndklæder, 900, der ser med nu. Ej, vi er tæt på. Solcreme, godt til næsen. Og det kan være, at vi lige skal vise den cookie-smagkasse også, som også er en del af. Ja, for mange kan godt tro, det er nogle små nogen. I skal næsten have lov at se den her. Jeg ved ikke, mega store. Kæmpe. I forhold til min hånd. Ja.
Kæmpe cookies. Og er du så heldig og klog og dygtig, at du svarer rigtigt på alle 6 spørgsmål i løbet af liven, så har du simpelthen muligheden for at vinde cookies. En kuffert fra Adax, som er perfekt i kabinen. Den her flotte sag. Og et rejsegavekort på 2.000 kroner. Det vil man gerne vinde. Så jeg synes lige, vi skal tage vores allerførste quizspørgsmål, der hedder: hvad betyder Meganisi på græsk? Betyder det 1A, lille ø, eller betyder det 1B, stor ø? Og imens I jo svarer nede i kommentarfeltet, så skal jeg stafetten videre til dig, Camilla. Ja, Du kan tage os en tur med til Meganisi. det vil jeg rigtig gerne. Spørgsmålet var, skulle I ikke sætte dem ud til tasterne, og så hjælpe med at svare på nogle af de kommentarer, der er? Så I skriver bare derude, så vil jeg forsøge at følge med, Ja. og så kommer I ind igen lidt senere. Det er en god idé. Vi henter Bjarke ind lidt senere i liven, så Perfekt. følg med. Ja, jeg vil gerne tage lidt med til Meganisi. For det første, så kan vi jo lige snakke lidt om, hvor Meganisi overhovedet er henne af. Det er i Grækenland, og det er en lille ø, der ligger i det Ioniske øhav, altså mellem fastlandet af Grækenland og Lefkas på den vestlige side af det græske. Meganisi ligger som sagt her i det Ioniske øhav, og det betyder også, at der er både et dejligt klima, der er dejligt varmt om sommeren, men der er også frodigt og rart at være. Og så skal man heller ikke frygte, hvis man nu ikke er den mest søstærke, for det Ioniske øhav er enormt stille og altid virkelig behageligt at både svømme i, men også tage en sejltur på. Camilla, hvor lang tid tager det at flyve til Meganisi så? Det tager ikke mere end 3 timer at flyve til Previsa, som er den lufthavn, vi bruger til at komme dertil. Og fra Previsa lufthavn, hvor vi lander, der har vi altså cirka en times kørsel lidt ned sydpå, og derefter en halv times sejlads. Så man starter også ferien på en god sejltur for at komme over til øen. Ja. Og er Meganisi en stor ø, en lille græsk ø? Jamen det er en lille ø, 22 kvadratkilometer, men omringet af en masse øer, der er endnu mindre. Og jeg kan se bagved, at vi har nogle spørgsmål. Jamen, jeg bryder lige hurtigt ind igen. Vi skal bare lige være helt klare her. De skal skrive, hvis de tror, det er lille ø, A1. Ja. 1A, faktisk. 1A, ja. Og stor ø, 1B. Yes. Ja. Og det er det, de skal skrive. De skal skrive 1A eller 1B. Ja, man skal ikke skrive lille ø eller stor ø, man skal simpelthen skrive tallene og bogstaverne ved siden af. Ja. Det kan være, at vi lige skal give folk lige en chance for at svare lidt længere på det. Så kan jeg jo blive ved med at snakke lidt om den her lille ø, der ligger i det Ioniske øhav. Som sagt, så er der et dejligt klima og dejlig natur, og også rig mulighed for at komme ud og sejle og opleve det her rolige Ioniske øhav, som jeg snakker om. Og du nævnte jo, at den var 22 kvadratkilometer, så det er jo ikke verdens største ø, men som sagt er den omringet af en masse øer, der er endnu mindre. Så nu tror jeg godt, at vi kan afsløre, om Meganisi betyder lille ø eller stor ø. Ja, man kan næsten høre det i navnet mega, så det betyder altså stor ø. Ja. Så et rigtigt svar, det er 1B. 1B. Og selv hvis ikke du svarede rigtigt her, så bliv hængende, fordi du skal bare svare rigtigt på mindst et spørgsmål for at være med i lodtrækningerne. Og jeg synes da bare lige, vi skal tage spørgsmål nummer 2 med det samme. Hvad betyder ø all inclusive på Meganisi? Betyder det 2A, gratis lån af scooter, gratis færge og gratis lån af båd? Betyder det 2B, at du kan spise gratis på forskellige restauranter på øen? Eller betyder det 2C, at du kan rejse ubegrænset til alle øerne i området? Og igen, så er det altså de her tal efterfulgt af et bogstav, I skal skrive for at skrive det rigtige svar til os. Ja, og imens folk de får lov at svare, har du så ikke lyst til at tage os med rundt på Meganisi? Det vil jeg meget gerne. Vi har et kort nu her på skærmen, hvor vi ser øen Meganisi, og så har vi sat lidt steder på, lidt prikker, og det er en blanding af de forskellige byer, der er. Der er 3 landsbyer på øen, og så har vi også sat nogle af vores personlige yndlingsstrande. Vores hotel, det ligger her, hvor I kan se bynavnet Spartakhoi, og det er altså lige her, vores Esperides Resort, det altså ligger. Men hvis vi starter med Spartakhoi byen, det er jo en
lille landsby, som er rigtig hyggelig at gå til, og det er den, der er kortest gåafstand til fra hotellet. De billeder, der bliver vist hernede, det er en god blanding af alle de 3 byer, vi har at snakke om her på Meganisi. Ja. Men Spartaroy er altså den lille landsby med en 3-4 restauranter, man kan gå til, og der kan man gå op og spise lidt. Man kan gå til en lille købmand, hvis det er det, og så er det her, der også er en del af de lokale, der bor. Men hvis vi tager lidt længere ind på midten af Meganisi, så ligger Cartomeri. Cartomeri er meget lokal. Jeg tror ikke, jeg selv har været et sted, hvor man finder mere lokal græsk. Der går en del kvinder rundt i klædt sort. Der er byen her er kendt for, at der faktisk ikke rigtig er nogen turister i byen. Der ligger ikke et hotel, og der er heller ikke rigtig nogen spisesteder i øen, så der skal man altså væk fra. Så det er for eksempel noget af det, der er på billedet nu, med de der væver, man kunne se der. For byen er nemlig ikke kendt for turisme, men den er altså kendt for det her væveri, og det er ret hyggeligt at lige få lov at se på de her ældre søde damer, der gør det. Byen her er jo som sagt ikke fyldt med turisme, men vi kommer forbi på blandt andet vores ø-rundtur, vi har i løbet af ugen, man kan tilmelde sig på. Ja. Så har vi den sidste by på Meganisi, og det er Vati. Vati er havnebyen, så der kommer man helt ned til vandet, og så har man altså en havnepromenade fyldt med restauranter. Det er her, man skal tage hen, hvis man gerne vil have lidt mere luksus og prøve noget andet mad. Der er et hav af restauranter, og det er et sted, hvor rigtig mange store både holder til. Der er store yachts, og også større, end man overhovedet kan forestille sig. Så kommer der nogle store, flotte både, man kan kigge på. Det er et sted, hvor man kan få god mad til forholdsvis små penge, og et godt glas vin til solnedgangen. Så der er lidt for alle oplevelser. Det må man sige. Lidt for enhver smag. Det må man sige. Ja. Og der er jo kun 3 byer på øen, så noget af det, der ellers befinder sig, og man bruger tiden på Meganisi, det er de fantastiske strande. Strandene på Meganisi er stenstranden, så et par badesko er altid en god idé at have med, men hvis man ikke lige har sin egne, så kan man låne nogen fra hotellet. Der har vi en stor skål, hvor man bare kan snuppe et par og lægge dem tilbage, når man er færdig med det. Men vi har lidt forskellige strande, som der er blandt andet Spilja Beach, som er den, der ligger tættest på hotellet. Man kan gå derned, man kan også blive kørt derned af vores bus fra hotellet. Ellers så har vi Fanai Beach, der er lidt mere farvestrålende, der er gang i den. Det bliver også lidt kaldt en reggae-strandbar dernede. Der er farver og musik, og der er glade dage. Og så er der altså også rig mulighed for at opleve lidt ude på, få brugt lidt krudt. Man kan lege paddleboard, og man kan også sejle kajak herude ved Fanai Beach. En anden strand, som også er en af mine favoritter, det er Stravnam. Stravnam er en helt stille og rolig strand. Der er ikke så meget sådan svinger i valsen. Det er ro og fred, og så kommer der også en brise, så man ikke sveder helt væk, mens man er på stranden. Så mange muligheder for at lave lidt forskelligt. Og hvordan kommer man så bedst rundt til alle de her ting på øen? Jamen, som jeg nævnte, så er der den her gratis bus fra hotellet, som kører ned til Spilja Beach. Og så kan man altså give en lille skilling for at komme lidt længere væk også. Så hotellet har sin egen bus, man kan blive kørt rundt i til de forskellige strande. Og også havnebyen Vati, hvor der er de her mange gode restauranter om aftenen. Så man kan komme med den gratis bus, og ellers så er en af de foretrukne måder at komme rundt på øen på, det er altså med scooter. For med scooter, der er det nemt at komme alle vejene og forholdsvis hurtigt også. Hvis man har mod på selv at komme lidt i gang med benene, så kan man også leje en cykel, men de har altså også elcykler dernede. Ja. Og jeg kan se, at vi har et spørgsmål om bagved. Jeg kan se, at der er rigtig mange, der spørger, om vi lige kan få svarmulighederne op til quiz 2 igen. Det vi kommer lige på en gang. Ja. Og der skal de jo huske at skrive 2A, 2B eller 2C. Og I har stadig lige lidt tid til at svare. Det har I. Jeg kan jo lige fortælle lidt mere om det her med, hvordan man kommer rundt på øen. For normalt, når man er ude at rejse, så er der mange, der tager taxa eller lejer en bil. Det er ikke så udbredt på Meganisi, fordi det er scooter eller cykler, der egentlig er den nemmeste måde at bevæge sig rundt på. Og når du snakker om scooter, så leder det mig lidt over til vores ø All Inclusive.
Og der tror jeg lige, vi skal have Bjarke ind igen. Ja. Fordi, Bjarke, det var jo dig, der fandt på All Inclusive Det er rigtigt. i tidernes morgen. Ja. Hvordan fandt du på det? Jamen, jeg synes faktisk, det var interessant at prøve at lave noget, hvor vores gæster fik lov at snuse lidt til det hele, og få lov at komme rundt på forskellige vis. Og derfor gjorde vi faktisk det, vi prøvede at inkludere mere, end man normalt har i et all-inclusive. Og en af de ting, der jo er, det er, at man kan få lov at have sådan en prøvetur i en båd på 2 timer. For det er faktisk en af de ting, jeg synes, man skal, når man er dernede, komme ud og prøve at sejle i en af de her små både. Så er der mulighed for at låne cykler. Der er mulighed for at prøve scooter et par timer. Og vil man gerne over til naboøen, så er der faktisk også mulighed for gratis at komme med færgen. Så man kan frit komme rundt. Og det er det, vi kalder All Inclusive, og det kan varmt anbefales. Ja, og så var det jo faktisk også svaret på quizspørgsmål nummer 2. Du kom med der. Svaret er 2A. All Inclusive, det betyder gratis lån af scooter, gratis færge og bådleje. Gratis 1 times gratis bådleje. Så fedt. Og til jer, der lige har hoppet på, I kan selvfølgelig stadig være med i konkurrencen om de her præmier, fordi du skal bare svare rigtigt på minimum 1 spørgsmål. Jeg synes, vi skal bevæge os videre til quizspørgsmål nummer 3, inden vi skal høre jeres personlige favoritter på Meganici. Så spørgsmål nummer 3. Hvilken kendt kendis er blevet viet på Scorpius, som er naboø til Meganici? Er det 3A, Marilyn Monroe, 3B, Grace Kelly, eller 3C, Jacqueline Kennedy? Og igen, så er det altså 3A, 3B eller 3C, som I skal skrive for at svare rigtigt. Og imens I kan søge jer frem til det, måske nu med allerede ved det, så hopper vi videre til jeres personlige favoritter. Og Camilla, vil du starte med at fortælle en af dine personlige? Det vil jeg gerne. Måske man kunne høre det lidt før, da jeg snakkede om byerne, men en af mine favoritter er altså Vati Havnebyen. Og det er det, fordi det er fyldt med gode restauranter til forholdsvis små penge, og så er det bare rigtig dejligt at spise noget god mad, få et glas vin, nyde solnedgangen ud over vandet, og så ellers bare nyde godt selskab og godt humør og få noget, som sagt, lækkert at spise. Så det er i hvert fald i Havnebyen Vati, man har kunne finde mig rigtig mange aftener, da jeg boede på øen. Ej, jeg tror ikke, vi er uenige. Nej. Altså min favorit græske mad, det må være gyros. Og hvad er jeres? Jeg kan rigtig godt lide græsk salat, og ellers moussaka er også en favorit. Og det vil jeg faktisk gå med på. Det er 2 favoritter for mig også. Ja. Og vi vil også godt vide, hvad jeres favoritmad er. Jeres favoritmad i Grækenland. Så skriv det nede i kommentarfeltet. Det kan være, I har nogle andre. Bjarke, jeg ved, du har en anden favorit. Ja, det er altid svært at vælge, og specielt på Meganici, hvor jeg har været så mange gange. Jeg synes, der er lækker sted. Jeg elsker også at komme ud og spise god lokal mad. Men jeg elsker også at ligge ved stranden. Og der er en strand, I skal opleve. Og der er lige kommet et billede på dernede fra. Og jeg er overbevist om, at jer, der ser med derude, som har været på Meganici, I kender den her strand. Ja. Det er sådan en strand, hvor man nærmest får sådan en reggae-feeling, når man er derude. Og parret, der har det, er ekstremt søde, og tit rigtig søde til, at man også kan få lov at låne en havkajak eller et eller andet derude, og så kan nyde den lækre strand, der er derude. Og så den er helt rolig. Den ligger nærmest for enden af en vej. Det vil sige, at det er så helt roligt, når man er derude. Der er ikke en masse alarm. Der er lidt båd, der kommer ind en gang imellem. Nu spotter jeg jo dig der, Bjarke, på et af billederne. Ja, det er rigtigt. Du ligger der. Rigtigt. Ja, jeg ligger der faktisk sammen med mine kollegaer. Ja, ser du alle vores rejsemål? Ja, det gør jeg. Og jeg forsøger faktisk at få mine kollegaer med rundt og se det. Og det der, det er jo for en af vores ture, hvor vi er rundt og se blandt andet Meganici. For det er bare lettere, når man skal sidde og sælge et produkt og en rejse og rådgive vores dejlige gæster til, hvor de skal tage hen, at man selv har været der. For man får en anden følelse af det, når man har været dernede. Og det var den, Camilla fortalte om tidligere, den strand, der hed Fanai Beach. Fanai Beach, ja. Du har en til personlig favorit også, Camilla. Jeg er rigtig glad for at køre scooter. Der er en lille fart djævel gennem i mig, og som I kan se på billedet, så har jeg også brugt meget tid på min lille scooter på øen. Det er altså bare den bedste måde at komme rundt på øen på, og så er der jo altid dejligt varmt. Så at få lidt vind i håret og blæst under armene, det er altid dejligt. Og så er det ikke alverden, man skal give for at leje en scooter i løbet af en dag. Man kan for eksempel leje en scooter for en hel dag for mellem 20 og 30 euro dernede.
Er der noget, man lige skal være lidt opmærksom på, når man lejer en scooter? Man skal selvfølgelig have et kørekort, der siger, at man må køre scooter. Så de her gamle kørekort, papkørekortene, der står det altså ikke, at man kan køre scooter. Så det er de nye plastikkørekort, der lige gælder her. Jeg vil dog sige, nu kender jeg politimanden dernede, og han er sådan en, man møder på de forskellige barer rundt omkring med en øl i hånden i løbet af dagen. Så man kan selvfølgelig blinke sig fra det meste, men man skal selvfølgelig stadigvæk have styr på papirarbejdet. Ja, og nu hvor vi taler lidt om transport, Bjarke, der ved jeg, at du kan godt lide en anden form for transportmiddel dernede også. Nu frygter jeg simpelthen, hvad I har fundet frem. Men jeg kan faktisk også godt lide scooter. Ja, vi har fundet dine bådbilleder frem. Okay, jamen det er faktisk også en af de fedeste måder at komme rundt på dernede. Og det er blandt andet derfor, vi har inkluderet sådan en prøvebådtur i All Inclusive. Jeg elsker at leje en båd og sejle rundt, og man behøver faktisk ikke et certifikat til det, for det er med de helt små motorer. Så I behøver ikke et certifikat derude, I kan sagtens gøre det. Og de er gode til lige at hjælpe en med, hvordan det fungerer. Og på en dag, der kan man faktisk komme hele vejen rundt omkring øen, og god tid til at holde stop enten ved nogle restauranter, måske inde ved min favoritstrand, og få en frokost. Ja. Men ellers også bare at smide anker ud og svømme lidt. Og der er jo ekstremt lækkert, flot, klart vand. Så tag snorkelstyr med, hvis I har det. Og et andet lille godt fif, som jeg synes, det er faktisk at tage nogle sko med, man kan gå i vandet med. Fordi det er stenstranden dernede, og der er det lækkert tit lige at have sådan nogle sko med, man kan tage på. Helt vildt meget lækkert klart vand, man ser på de billeder der. Og jeg ved, må man sige. Camilla, at din favoritudflugt, ja, det er også på en båd. Det er også til vands, så man skal måske være lidt glad for vand for at besøge øen, men det er jo bare, det Ioniske Øhav er bare fantastisk. Men altså, bådturen vi har dernede er en hel dag rundt i det Ioniske Øhav og opleve blandt andet den her grotte, der også kommer nogle fine billeder af, hvor vi sejler ind i grotten. Men nu sagde jeg jo i starten, at jeg har haft 9 sæsoner som rejseleder, og bådturen her er altså i hvert fald i top 3 over de bedste og mine yndlingsudflugter, som jeg har været med på. Og det er det, fordi det er en hel dag, hvor man er på vandet, man oplever en masse, og så holder man nogle gode badestop ind imellem. Så sejler vi til fastlandet og spiser vores frokost. Personalet på båden, de griller simpelthen souvlaki, altså kød på spyd, og har lavet en hjemmelavet tzatziki og græssalat, og så sidder man der på stranden og nyder den. Og så er det sådan, at til sidst på turen, der er der simpelthen mulighed for at holde et lille badestop på Skorpius. Den her ø, hvor man før måske har set Jacqueline Kennedy, der er blevet taget lidt nøgenbilleder af hende, hvor hun er så ude af nøgenbade. Og måske man kan forestille sig, at det har skabt nogle, i hvert fald nogle store overskrifter i de kulørte blade tilbage i tiden. Så man har set hende have sit lille badehytte på Skorpius, og den skal vi selvfølgelig også bade lidt ved. Ja, og det lyder jo helt fantastisk, alt det I fortæller om. Og hvis I også synes, det lyder vidunderligt, så synes jeg, I skal skrive ja tak ned i kommentarfeltet, og så får I sendt et link med en side, hvor I kan udfylde jeres ønsker til en ferie. Og så kommer der et uforpligtende tilbud fra os inden weekenden. Kan se, at vi har et spørgsmål bagved. Der kommer rigtig mange spørgsmål lige nu. Ja. Men vi starter lige med konkurrencerne, fordi der er 700, der deltager. Hold da. Og indtil videre er der faktisk kun 257, der har svaret alle 3 rigtige. Okay. Så der er lidt der. Men der er en masse spørgsmål. Og Line, hun spørger her, hvor varmt det er nu, og hvornår er det bedst at rejse dertil? Altså, jeg snakkede jo med vores bådmand faktisk i går, hvor han sendte et billede af, at han var ude og fiske, fordi han har lidt vinterpause, så der er dejligt og roligt og fredeligt nu. Men der var omkring en 22-23 grader, men i sommerperioden, hvor vi rejser dertil, der kan vi altså godt nå helt op på de 40, så det kan blive rigtig varmt. Men mest af sommeren, hvor vi rejser dertil, er der altså mellem de her 25-35 grader dernede. Okay. Og så spørger Tina, er der vilde veje i bjergene, når man kører scooter? Ja, det vil jeg sige, det er der. Men man skal holde sig væk fra der, hvor det er grusstier. Der er nogle grusstier, og der er en lille del af øen, hvor man kun kan komme ud, hvis man er på sådan de helt vilde veje. Hvis man holder sig til de veje, hvor der er asfalt, så vil jeg sige, så farer man ikke vildt. Og de lokale er søde til at hjælpe en den rigtige retning, hvis man skulle komme et sted hen, hvor man ikke ved, hvordan man kommer tilbage. Det er det. Men lidt sving skal man igennem og op og ned, men som du siger, at der er rigtig fine veje dernede, hvis man holder sig på dem.
Ja, og så er der Mette, der spørger, om man kan lege ATV'er, fordi at hun fik et år at vide, at der ikke var ATV'er længere dernede. Der er ATV'er dernede. Han har ikke så mange dernede, fordi de fleste de vælger en scooter. Men han har et par stykker af dem dernede. Okay. Jeg har faktisk været dernede, hvor jeg havde min familie med, og der havde vi faktisk 2 ATV'er, fordi børnene ikke var helt så gamle, så de selv kunne sidde bag på en scooter. Det er faktisk en god måde at gøre det på. Men vi skrev også ned inden, og var heldige at få hjælp af vores guider til det. Ja. Og så Bjarke, så er der et til dig. Der er en, der spørger her, er der nye græske rejsemål i sigte? Ja, altså, vi er i hvert fald altid på udkig efter det, men det er ikke sådan, vi har en nyt græsk rejsemål, vi lige er ved at lancere her. Men vi er altid på udkig, og jeg har været rundt og se en del forskellige. Jeg tror ikke, der kommer nogen til sommer 24, så I kan roligt tage for jer af dem, I allerede kender til nu. Men til 25, der har vi et par ting i kikkerten. Ja, det lyder jo spændende. Nu, hvor du siger, Bjarke, at vi godt kan blive ved med at lige at holde fokus på Meganishi, så kan det jo være, at der er nogle af jer, der kigger med, der allerede har været dernede, og som har nogle andre udflugter, de synes er sjove eller smukke, eller nogle, man bare skal opleve, når man er dernede. Det vil vi da helt vildt gerne vide dernede også, i kommentarfeltet. Og så gav du jo også svaret, Camilla, på quizspørgsmål nummer 3 tidligere. Det var Jacqueline Kennedy, der i 1968 blev gift med den græske skibsreder og rigmand Onassis. Faktisk så går der også lidt rygter om, at Grace Kelly og Marilyn Monroe også har været gæster på Scorpios, fordi at Onassis han var kendt for at invitere mange prominente gæster ned på den græske ø. Så man må sige, det er en præsidentfrue værdigt, det hav, der er dernede omkring. Ja. Og kan vi lige få en opsamling på høj? Nu skal jeg! Jeg tror næsten, vi må have ramt de 1000, der ser med. 1000 tak, det er godt nok sødt af jer derude. Ja. Har vi aftalt, hvem der går rent her bagefter? Det er jo, vi står jo faktisk på Bjarkes kontor, så det må være ham, der tager rent. Den tager jeg så. Kan vi få en status på lidt spørgsmål hurtigt? Og mega mange tak, fordi der er 1000, der ser med. Ja, det er helt vildt. Det tror jeg faktisk ikke helt, vi havde regnet med. Nej, det havde vi ikke overhovedet. Og vi dækkede i... Okay, og jeg er sikker på, at der er mange af jer, der er derude, der har været der. Så hvis I har nogle andre fif til, hvorfor er det, man skal vælge at tage på Meganishi, så skriv det. Skriv det ned i kommentarfeltet. En af de ting, der er lidt specielt med Meganishi, er jo i bund og grund, at der ikke er mange hoteller der. Faktisk det hotel Esperite, som vi har, det er faktisk det største og en af de eneste sådan, rigtige hoteller, der er på øen. Så det er virkelig et specielt sted. Så jeg næsten våger at påstå, at alle jer, der ser med derude, der har været der, I har givetvis i hvert fald hørt om det, eller måske været der sammen med os. Ja, og det er også en anden ting med Meganishi. Fordi du siger det her med, at der ikke er så mange hoteller. Rigtig mange af dem, der besøger øen, det er faktisk nogen, der lejer store villaer. Så det er også lidt et luksussted at komme hen, hvor folk de sejler til, som jeg nævnte før, i de her kæmpe store, flotte både. Så det er sådan lidt en luksusø at komme på besøg på. Ja. Vi har et spørgsmål bagved, kan jeg se. Der er kommet nogle spørgsmål her. Og Gitte, hun spørger, om der er flyvning fra Billund. Det er der, Gitte. Med Primo Tours har... Vi flyver hver fredag, det har vi faktisk gjort i næsten alle de år, vi har været dernede. Så hver fredag, der flyver vi fra start maj og så til og med uge 42, der flyver vi direkte ned til Povesa, og så er der måske en 45 minutter eller sådan noget, så nærmer man sig, i hvert fald man kan se derned til. Ja. Ja, og Aarhus Charter flyver jo også fra Aarhus Airport, og Sun Charter flyver fra Aalborg Lufthavn, så der skulle gerne være noget for enhver smag. Super. Og så spørger Marianne, om hvilke datoer er rejsetilbudene bedst? Altså, vi har jo den her book tidlig rabat, hvor man sparer 1000 kroner per person lige nu. Og den løber altså lidt endnu. Vi har ikke en endelig dato på, hvornår det lige slutter. Men man skal snart til at komme i sving, hvis man gerne vil have den her book tidlig rabat. Det er faktisk, Meganishi er faktisk den af vores destinationer, der sælger allerbedst. Altså den, der har flest gæster, der booker tidligt. Og jeg synes, det er svært at sige, hvornår det er bedst at tage derned. Jeg har været der stort set på alle tidspunkter, lige fra maj til slut oktober. Og jeg elsker bare at komme på øen. Men det er klart, vil man ikke have det allervarmeste,
så skal man nok ikke tage ned i august måned. Det er der, det er varmest. Men ellers, hvis du holder dig uden for august, så er det sjældent, det kommer op over 35 grader, så er det altså bare rigtig lækkert. Ja. Ja. Super. Og så spørger Morten, om man kan holde nytår på Meganisi. Jeg synes så desværre ikke med os. Nej, Vi desværre. rejser der til der i sommerhalvåret. Men det kan jo være, at man selv har mod på at give det et skud, men ja, som sagt, vi rejser der i sommerhalvåret. Jeg vil sige, hvis du holder nytår dernede, så tror jeg, at det er en fordel at kan en lille smule græs, for der er ikke ret mange turister, når du kommer uden for sæsonen. Nej. Ja, og som sagt, er der noget, du synes, der lyder spændende, vil du gerne vide noget mere, så skriv ja tak ned i kommentarfeltet, så får du tilsendt et link, hvor du kan udfylde dine ferieønsker, og så sender vi dig et rejsetilbud. Og det er jo selvfølgelig helt uforpligtende. Der er lige et sidste spørgsmål. Ja. Og det er fra Heidi, og hun spørger Bjarke, har du kun grønne t-shirts? Det er et godt spørgsmål, Heidi. Jeg har faktisk andre, men når jeg får lov at være heldig her på live, så er det faktisk altid den grønne t-shirt, jeg har på. Men til daglig, så har jeg også andre, jeg bruger. Det er den grønne farve, der er så god, jo. Jamen, jeg synes, inden vi skal høre lidt mere om vores hotel, så tager vi lige quiz-spørgsmål nummer 4. Og det hedder, hvad betyder pensionsformen mini all-inclusive? Er det 4A, all-inclusive for børn, 4B, morgenmad plus drikkevarer, eller 4C, små portioner af hensyn til ferievægten? Bum, bum. Ja. Det lyder smart. Det lyder virkelig smart. Og Camilla, vi skal jo snart høre lidt mere om hotellet. Ej, det kan godt være, at de lige skal have... Skal de lige have lidt mere tid derude til at have lov at svare? Ja. Bjarke, det kan være, at du vil fortælle lidt om... Dig, der har fundet på det her mini all-inclusive. Ja. Hvordan kom du på det? Jamen, uden at skal røbe helt, hvad det indeholder, så kan man sige, så har danskerne i mange år godt kunne lide at få en form for all-inclusive, hvor man, når man tager hjemmefra, så har man styr på, hvad koster rejsen, og en stor del af det, man skal bruge dernede, skal være inkluderet i det. Og det traditionelle er jo all-inclusive, hvad der hørt om før. Og det er jo, hvor morgenmad og middagsmad og aftensmad, det er inkluderet i prisen, og så er det drikkevarer i løbet af dagen, og måske nogle snacks. Ulempen, synes jeg, ved all-inclusive, det er, at man på en eller anden måde, som dansker tit siger, nu har jeg betalt for det, så bliver jeg også, og vil have noget ud af det, jeg har købt. Og så ender man med at blive lidt for lang tid inde på hotellet, synes jeg. Jeg synes også, det er godt at komme ud og opleve det lokale, sådan at I kan mærke forskel på, at I Grækenland, eller i Spanien, eller i Tyrkiet, eller Portugal. Fordi der er faktisk forskel på det. Og den sidste ting er, at hvis man har alt for mange all-inclusive, så synes jeg faktisk også, at man er lidt med til at ødelægge turismen dernede. Fordi en del af charmen er jo faktisk at komme ud og opleve de her lokale restauranter og spisesteder. Ja. Og hvis alle gæster, hvis vi bliver inde på hotellerne, så risikerer vi simpelthen, at de her små restauranter, de lukker. Og det vil være super ærgerligt. Så det var nogle af de ting, der var med til at gøre, at vi fandt på det, der hed Mini All Inclusive, og som vi har på mange destinationer i dag. Og den mulighed findes også på Meganisi. Så måske der er nogen, der har gættet lidt svaret, og jeg synes godt, du må godt få æren af at fortælle det rigtige svar, Camilla. Det mini all inclusive betyder på Meganisi, det er altså, at man har morgenmad og så drikkevarer hele dagen. Så man skal selv ud og finde frokosten og aftensmaden. Men det er jo der, Bjarke siger, at man kan komme ud i byen og opleve noget af det lokale. Ja, og det leder mig lidt hen på quiz-spørgsmål nummer 5, som lyder, hvordan siger man ja på græsk? Og du får simpelthen æren, Camilla, at sige det. Ja, det vil jeg rigtig gerne. Hvis man tror, at det er 5A, så tror man, at man siger ja ved at sige ne. Hvis man tror, det er 5B, så tror man svarer det ved at sige jassas. Man kan også tro, at det er 5C, og det er altså jammers. Så ne, jassas og jammers. Ja, og hvis I lige er kommet ind, så kan I sagtens nå at deltage. I skal bare have et rigtigt svar på quizspørgsmålene. Og jeg synes jo lige, en af de ting, man kan vinde, det er jo de her lækre cookies fra Ivans. Ja. Og vi teasede jo lidt for dem i starten, men jeg synes også lige, vi skal have lov at smage på dem. Jeg skal næsten se dem her. Prøv at se, hvor store de er. Ja. Og jeg vil godt love, at dem af jer, der vinder den her, I får ikke tilsendt den, vi har gået og smagt på.
Vi sender en helt ny til jer. Ja. Men hvad for en, der er jo lidt forskelligt her, og hvis man vinder den her kasse, så kan man jo faktisk selv gå ind og vælge, hvilke cookies-smage man vil have. Ja, for der er faktisk flere end de 8 her, der er. Ja. Så I får selv lov at gå ind og sammensætte den kasse. Hvad for en skal vi... Hvad for en vil du gerne have? Jeg regner med, at jeg skal smage de andre, men Jeg tror, jeg napper lidt af den her. så prøver jeg lidt af den her. Og mens vi står og smager, og folk de kan få lov at svare på spørgsmålet, så vil jeg jo lige minde om igen, at I kan skrive ja tak nede i kommentarfeltet, hvis I har lyst til at få et tilbud sendt, et rejsetilbud. Og jeg synes også godt lige, at vi kan tage et enkelt spørgsmål, mens vi står og gumler. Ja, kan vi ikke godt det? Jeg kan hilse at sige, det smager virkelig godt. Ja, det er virkelig lækkert, så hvis der er ingen af jer, der vinder den her, så skal den nok få ben at gå på her på Det er helt kontoret. sikkert. Virkelig godt. Ja. Kirsten spørger, om I har voksenhoteller dernede. Så vi har jo det her... Nu lader jeg lidt dig tykke af munden. Vi har jo det her ene hotel, og det er altså både for børn og voksne. Så vi har ikke et hotel dernede, hvor det er rent voksne. Men det er et sted, det er dejligt at være som familie, som par og alt derimellem også. Ja. Og så er der Lene, der skriver, at mini all-inclusive er genialt. Tak for det derude, Lene. Ja. Det er sødt af dig. Og så spørger Per, om det blæser meget dernede. Det synes jeg ikke, det gør. Nogle gange så kommer der en lille brise, og den er faktisk altid meget velkommen i de varme temperaturer, der kan komme dernede i højsommeren. Men jeg synes ikke, det blæser. Man ligger lidt i lag af både den store ø Lefkas på den ene side af øen, og så fastlandet af Grækenland på den anden side af øen. Så man ligger lidt i lag og pakket ind for blæsten. Ja. Og så spørger Annette, om der er vandremuligheder. Op ad bakke med jer. Der er gode muligheder for både at gå op og ned, og så er der også sådan halen på Meganissi, som der ikke er nogen veje på, som flere har valgt at vandre ud på spidsen af halen og så tilbage igen. Så det kan man sagtens. Ja, men Camilla, nu synes jeg godt, vi kan afsløre svaret på spørgsmål nummer 5. Ja, og det var jo, hvordan man siger ja på græsk. Og det rigtige svar, det er så 5A, hvor man egentlig siger næ. Og da jeg havde været nogle år i Grækenland, så synes min mor jo måske, at jeg var lidt næsvis, da jeg kom hjem og sagde næ til det hele. Det kan godt lyde sådan lidt næsvis, når man lige svarer mor med næ. Men det var altså bare den græske måde at sige ja på. Skal vi lige høre, hvad de 2 andre betyder? For det er ikke noget, vi selv har fundet på, de der. Nej, Jassos, det er en sådan lidt en høflig måde at sige hej på og hilse på nye mennesker, man møder på gaden. Og så Jammers, en meget vigtig en at skrive med sig ned, det er nemlig skål. Ja, så vigtige gloser lige at skrive bag i øret, hvis man skal på ferie på Meganissi eller andre steder i Grækenland. Det er faktisk sådan, hvis man er på ferie med en af os, og man henter vores app inden, så er der faktisk lidt gloser også i appen. Ja. Så det kan anbefales at få hentet den app, og så læse lidt på det inden, og ellers have den med ud, når man er på tur uden for hotellet. Så er der altså mulighed for lige at få en lille smule hjælp, hvis ikke man lige kan huske det hele. Godt tip givet videre. Man varmer altså nogle græske hjerter, hvis man giver det et forsøg på at snakke græsk sammen med dem. Mega godt tip. Så har vi jo, jeg har jo teaset lidt for, at vi skulle snakke lidt mere om hotellet, og det ved du en hel masse om, og det gør du også, Bjarke, men Camilla, vi har jo det her Esperites, som vi også har været inde på lidt gange, hvor vi jo som sagt har det her mini all-inclusive. Men hvis man er til all-inclusive, så kan man også sagtens opgradere. Det koster altså ikke ret meget, det koster 800 kroner, og så har man både frokost og aftensmad med også. Så det er ikke fordi, man låser sig helt fast for 800 kroner for en uge, så kan man sagtens komme ud og opleve noget også. Men udvalget dernede i buffeten, det er dejligt. Det er en lidt mindre hotel, så det er også en lidt mindre buffet med sådan nogle lidt varme retter, og der er altid en god salatbuffet og lidt desserter, man også kan gå i, hvis man er til det. Ja. Og ellers så hotellet har en rigtig god mulighed for værelsesvalg. Så det er sådan, hvis man har set sig lun på at bo helt i toppen af hotellet, eller i den ene side, eller hvis man er en stor familie, der gerne vil bo ved siden af hinanden, så kan man altså, når man bestiller rejsen, booke specifikke værelser, hvis man har et ønske om at bo lige i det værelse, man boede på sidste gang, eller hvis man bare skal helt op i toppen at bo. Eller man har svigerforældre med, hvis sikkert så de bor langt væk fra en. Så det kan bruges på mange måder. Det kan man også, ja. Sætte sig i hver sin ende af hotellet. Men ellers et godt tip givet videre. ja.
På hotellet, der har vi også noget fantastisk personale. Jeg ved, der kommer nogle billeder af dem også, men vi har Marius og Sofia, som er nogle af dem, rigtig mange kan genkende år efter år. Og Marius, han er en, man møder, hvis man er til at løbe sig en tur, så kan man sagtens komme til at møde ham ude i byen. Han er blandt andet på billedet her. Og ellers så har vi Sofia, der står rigtig meget i receptionen. Og Sofias familie er også nogen, man møder op på den lokale restaurant i gåafstand fra hotellet. For de har nemlig en restaurant derovre. Ellers så er der jo et fantastisk poolområde, hvor det altså er den her havudsigt, man har lige ud til det hele. Og der er en lille jacuzzi i poolen også. Så har vi en rigtig hyggelig poolbar, hvor da jeg var rejseleder dernede, og jeg ved, at vores rejseledere stadigvæk er glade for at spille bingo og lave quiz og musikquiz, og sådan for at samle folk lidt på hotellet. Det er det helt oplagt til at kan samles til en hyggelig lille skål. Noget andet, som man også kan på hotellet, det er at komme på yogarejse. Så hvis man er interesseret i at høre mere om at lave yoga på Meganisi, så kan man skrive yoga i kommentarfeltet. For hvis man gør det, så får man altså mulighed for at læse lidt mere om det, og høre lidt mere om yoga på Meganisi. Og yoga, det er jo ikke hele sommeren, vel? Nej, det er nogle bestemte uger, der ligesom er lavet, hvor vi har en dygtig yogainstruktør her fra Danmark, så det foregår også på dansk, som kommer og laver yoga på hotellet. Ja, og alle kan være med, og det plejer, og det er, næste år er det i september måned. Ja. Så skriv yoga, hvis du synes, at det lyder helt vildt skønt. Jeg håber, I kunne følge med i billederne derude, for jeg vil faktisk sige, noget af det mest imponerende med hotellet, det er den udsigt, der er. Det er det. Altså, den ligger simpelthen så højt op, at der er en helt unik udsigt, stort set fra alle værelser. Meget unikt. Og specielt for, når du er nede i poolområdet, eller du sidder oppe i restauranten, så er der bare fantastisk udsigt alle steder fra. Så det er virkelig noget af det, der er kendetegn for hotellet dernede. Så hotellet er jo sådan småt og charmerende, men det, der altså gør det så unikt, det er den her fantastiske havudsigt, man får. Jeg tror ikke, man kan finde en bedre havudsigt ret mange steder i hvert fald. Nej. Der er nogle spørgsmål bagved. Kirsten, hun spørger, om der kun er værelser, eller er der også eller lejligheder på hotellet? Der er faktisk 2, som vi kalder suiter, som har 2 separate soveværelser, og så er der sådan et fælles stueområde, som er godt egnet til, hvis man er en lidt større familie, der gerne stadigvæk vil bo sammen. Men sådan deciderede lejligheder med køkken og det hele er der ikke. Men plads til, at man kan bo lidt flere end bare et par stykker. Ja. Og så er der Peter, der spørger, om man kan få en uge på Meganisi og en uge på Sivota på samme ferie. Det kan man faktisk godt, og det er faktisk nogle af jer dejlige gæster, der har fundet på det, og lave sådan nogle kombirejser. Det er ikke nogen, vi har lagt en masse op af. Så skal I bare skrive til os, og I kan jo i dag starte med at skrive hernede i kommentarfeltet, I gerne vil høre om det, vi kalder en kombirejse. Så skal vi nok tage fat i, at I kan starte med at skrive ja tak. Men der er faktisk mange, der nyder det der med at tage en uge først på Meganisi, og så en uge i Sivota, eller omvendt. Og det er faktisk en af de ting, der er smart ved at have 2 destinationer tæt på hinanden og ud af samme lufthavn. Ja. Nå, men Bjarke, jeg har jo også tænkt, jeg har jo ikke været på Meganisi før, og jeg gad jo vildt godt at vide, hvordan fandt du Meganisi? Det er jo ikke en ø, man nødvendigvis har hørt så meget om før. Nej, altså, jeg har aldrig hørt om den før, og jeg tror ikke, der var mange herhjemme, der har hørt om den. Men det er ikke så kompliceret, når jeg leder efter nye destinationer. Jeg plejer faktisk at sætte mig ned og snakke med nogle af de lokale grækere og høre dem efter, hvor tager I egentlig hen på ferie, når I selv skal afsted. Og der har grækere det sådan lidt sjovt med, at de gemmer nogle af det de synes er de bedste steder til dem selv. Og det er sådan, at jeg fandt Meganisi. Der er nogen, der fortalte mig om, der er den lille, unikke ø, hvor de elsker selv at tage ud. Også bare på sådan en weekendtur. Og det var faktisk måden, at jeg hørte om øen og var ude at se den, og blev forelsket med det samme. Og super heldig at møde Jannis og Dora, som er dem, der ejer det hotel, vi har dernede. Og fik et rigtig godt forhold til dem. Og det er stadig dem, der har hotellet dernede i dag. Og det var dem, vi lavede aftale med i sin tid. Og vi har jo været lidt inde på det før, men hvilken type gæster vil du anbefale Meganisi til? Der er faktisk ikke nogen, som jeg ikke tror, der godt kan lide at være der. Jo, jeg vil sige, hvis du har et stort shopping og vil elske at shoppe en masse, når du er på ferie, så er det ikke det rigtige sted. Nej. Fordi der er ikke en masse, kan man sige, steder, man kan købe nogle ting dernede. Man kan tage med båden over, som jo er en del af det All Inclusive, over til naboøen, hvor der er lidt flere shoppingmuligheder.
Men det skal være alle gæster, der kan lide at komme til noget lokalt, der kan lide lækker udsigt, der kan lide flotte strande, kan lide at bevæge sig lidt rundt i naturen dernede. I vil elske at komme på Meganisi. Og så man kan også godt tage sine børn med til Meganisi. De keder sig ikke. Nej, det kan man sagtens. Man skal huske, det er jo ikke et hotel med vandrutsjebaner og stor akvapark, og det kan da godt være nogen, der siger, at det vil vi gerne, når vi skal afsted med vores børn. Så er det ikke det rigtige sted. Nej. Men jeg har selv været på ferie med mine børn dernede, og det er en af de bedste ferier, vi har haft sammen. Ja, gode svar. Og så kan det være, at jeg skal vende blikket mod dig, Camilla, fordi nu er jeg jo sådan en ung pige, men jeg er jo lige blevet knæopereret, og jeg ved, du også er knæopereret og har dårlige knæ. Lidt gangbesværet måske, og det kan være, der sidder nogle andre derude, der også er lidt gangbesværet eller har nogle udfordringer. Vil du anbefale at tage til Meganisi så? Altså, man skal jo være klar over, at der er nogle gode bakker og stigninger rundt omkring på øen, og også nogle... Man kan ikke helt undgå trappetrin på hotellet. Men jeg vil sige, de gør så meget i scooter og elcykler og bussen, der kører alle mulige steder hen på øen. Så hvis man kan køre lidt scooter eller har mod på at hoppe på bussen, så er det altså ikke fordi, at det er nogle problemer i det. Så, men man skal lige kigge lidt på billederne her og se, om det lige er en bakke, man har lyst til at komme med på. Men man kan sagtens komme rundt på hotellet ellers, hvis man lige kan et par trappetrinhister her. Ja. Jeg kan se bagved, at vi har nogle spørgsmål. Ja, der er rigtig mange lige nu, der spørger ind til kombirejser. Og Okay. der vil jeg bare lige sige, når man skriver ja tak og trykker på det link, man får, så er der en beskrivelsesboks, hvor du kan skrive dine ønsker til dit rejsetilbud. Ja, så skriv det derinde, og så får du sendt noget specifikt, der passer til dine ønsker og behov. Og vores kære kollegaer, der sidder bag kameraet, de sidder klar til at svare jer alle sammen. Så skriv ja tak, så kan vi hjælpe jer bedst muligt. Og nu har vi jo hørt lidt om Meganisi og hvordan du fandt øen, Bjarke. Og det leder mig lidt hen til spørgsmål nummer 6, det sidste quizspørgsmål. Fordi herinde på kontoret, der kendte vi jo ikke til Meganisi, dengang du fandt øen. Og vi skulle lære at huske navnet, så quizspørgsmål nummer 6, det er, hvordan lærte vi at huske navnet Meganisi? Var det 6A? Vi sagde til os selv, at Meganisi var det græske ord for mega nice. 6B, vi tænkte på den britiske hertuginde, Meghan med is i. Eller 6C, vi lavede en rap med Meganisi. Ja, og det er jo et gæt. Jeg tror ikke, vi har sagt svaret. Og mens I lige får lov at tænke over det, så kan jeg jo sige, at hvis I følger os på Facebook eller er tilmeldt vores nyhedsbrev, så kan I jo få at vide næste gang, vi planlægger at gå live. Vi forventer, at det bliver en gang i januar. Men følg med derinde, så får I det at vide som de første. Og skal de have lidt mere tid til at få lov at svare? Skal vi tage et spørgsmål? Ja, vi tager et spørgsmål. Først så er der Arne, der skriver, at det er dejligt, man kan drikke vand med hanen. Ja, og det kan man jo faktisk, fordi at Meganisi var en af de steder og en af de øer i Grækenland, som sidst fik vand til øen. Så de er altså nogle af de sidste, der sådan har kunne åbne for vandhanen og få vand i det hele taget. Så før det, der skulle de altså ned og hente vand alle mulige steder og slæbe det op ad bakkerne for at komme op i byerne. Så der kommer det lidt som en fordel, at Meganisi var lidt senere ude end alle andre steder. Så drik vandet fra vandhanen, det kan man i hvert fald sagtens. Ja. Og så er der Marianne, der spørger, hvor langt der er fra stranden til hotellet. Der er lige omkring 1 kilometer op ad bakke. Ja, og det hænger lidt sammen med, hvad er det for en af strandene, man vil til. Ja. Det er den strand, der er tættest på. Det er Den strand, der jeg er fortalte om tættest før, der er altså noget længere. Der er nok en 5 kilometer eller sådan noget. Ja. Og så er Det var jo bussen, der også gik gratis ned til stranden, ikke? Fra hotellet, man kan tage. Lige præcis. Og så er der Vibeke, der spørger, er jeres single-tillæg højt? Har I single-rejser? Man kan sagtens komme med, hvis man benytter et værelse alene, men vi har ikke så mange sådan single-grupper, hvor man kommer afsted med andre. Men man kan godt komme ned til Meganisi, hvis man rejser alene. Og det er et af de steder, hvor det i hvert fald er nemt at komme i snak med nogle af de andre, der også bor på hotellet. Fordi det er et hotel, hvor det kun er os, der er. Så resten af dem, der bor på hotellet, er altså også danske. Ja. Og det svinger faktisk lidt sådan i løbet af sæsonen, hvad tillet er. Så derfor blev du næsten nødt til lige
enten at skrive ja tak hernede under, og i kommentarfeltet skrive, hvornår du gerne vil afsted, eller bare ringe eller sende en mail til os, så skal vi nok hjælpe med den pris lige nøjagtigt til dig. Ja. Ja, jeg kan lige følge op på det, Bjarke siger, og sige, at i morgen fra kl. 9.30, der sidder vi selvfølgelig klar på telefonerne, både i Primo Tours og Aarhus Charter og Sun Charter, hvis du har brug for at tale med en af vores ferierådgivere. Så I er velkommen til at ringe til os fra i morgen 9.30. Ja. Yes. Vi skal have svaret på spørgsmål nummer 6. Hvordan huskede vi Meganishi her på kontoret? Og det gjorde vi simpelthen ved, at vi huskede på, at Meganishi var det græske ord for mega nice. Så det korrekte svar er 6A. Og det kan være, at vi lige skal have en status på, hvor mange er egentlig med i lodtrækningen. Der er lige nu 900, der er med i lodtrækningen. Hold nu op, mand. Er der 900? mange. Ja. Hold da op. Det er virkelig mange. Så vi er i gang med at trække vinderne nu. Ja. Så vi tager lige nogle spørgsmål imens. Lad os gøre det. Og der spørger Gitte, hvor gammel hotellet er. Jeg kan faktisk ikke huske, hvornår det blev bygget, Gitte, så der må faktisk være der svar skyldig. Jeg tror, det er et hotel. Bedste vurdering, at det er måske en 15-20 år gammel hotellet. Men det er nøjagtig dato, det har jeg faktisk ikke for det. Kan du huske det, eller? Ikke helt. Det kan være en ting, vi skal følge op på, Det kan vi følge op på det. Ja. Og så er det Birgitte, der spørger, hvor lang tid i forvejen man kan booke udflugter, når man vil det. Jamen, nu har jeg jo selv været rejseleder dernede, og der er mange, der vælger igennem den her app, vi har. Der kan man hjemmefra se udflugterne, når de bliver lagt op. Og der kan man allerede tilmelde sig hjemmefra igennem den her app. Men ellers så kan man altså også gøre det, når man kommer til Meganishi. For der bliver jo holdt et velkomstmøde, hvor der også bliver fortalt lidt mere i dybden om de forskellige udflugter, og så kan man tilmelde sig direkte efter det. Og så er der Helle, der spørger dig, Camilla, for når du var på Meganishi. Det var jeg sidste sommer. Ja, så det er ikke så længe siden. Jeg savner den lille ø. Og så for at lige gentage det. Hvad koster det at leje en scooter? Jamen, man kan komme afsted for mellem 20 og 30 euro for en hel dag. Og det, fordi jeg siger mellem 20 og 30 euro, det er fordi, der er forskellige størrelser af scooter. Nogle, som bare kræver et almindeligt kørekort, og nogle, hvis man har et, der kan køre lidt hurtigere. Og så er der Karsten, der skriver, Bjarkes reklamer er super sjove, super gode, møgen. Så jeg tror, det er for selv. Det må være tusind tak for det. Så kan han godt glæde sig til, der kommer nye reklamer. Ja, lige om lidt. Ja. Og de er sjove også. Så ja. Og møgen til dig også. Jeg er spændt på at vide, om I har fundet en vinder bag kameraet. Ja, og hvem der er, det er jo både gavekort, og det er kuffert, og det er, vi skal have nogle cookies, Vi har 3 præmier, vi skal uddele, og i mellemtiden så vil jeg bare sige tusind tak. Det tror jeg, vi alle 3 vil sige. Tusind tak, fordi I har så mange, der har kigget med, og tak, fordi I har stillet en masse gode spørgsmål, og tak til jer, der måske har svaret på andre spørgsmål i kommentarfeltet, og er mega engageret. Det er helt vildt fedt for os. Og stadigvæk endelig husk at skrive jeres spørgsmål, eller skriv ja tak, hvis I stadigvæk har nogle spørgsmål. Ja. For vi svarer på det hele. Og jeg vil faktisk sige, lige det 10 minutter, jeg er ude og prøver at sidde og hjælpe med at svare, det er helt vildt alle de spørgsmål, der er. Så skulle vi ikke lige nå det i dag, så springer vi i det i morgen tidligt, så I skal ikke tro, at vi har glemt jer, fordi I ikke lige får svar i aften. Nej. Så er det simpelthen, fordi der er så mange, der har skrevet til os, så springer vi i det som det første i morgen tidligt. Ja. Og folk sidder også klar 9.30, hvis I har lyst til at tale med en af vores ferierådgivere i telefonen. Både ved Aarhus Charter, Primo Tours og Sun Charter. Og I ligner nogen, der har fundet nogle vindere bagved. Det har vi. Vi har 3. pladsen her. Det blev Simon Tistrup. 3. Simon Tistrup. Tillykke til dig, Simon. Og det er dig, der får 3, eller se, hvor mange er der, vi slet ikke har rørt ved. Der er faktisk 4 af dem, vi slet ikke har rørt ved. Ej, vi skal nok sende et gavekort, så du selv kan få lov at sætte sammen, hvad for nogen du godt kan lide, og så spiser vi den her bagefter. Ja, så hygger vi os med Vi hygger os senere, ja. Så har vi 2. pladsen, som er et rejsekit og cookies og gavekort. Der er det her, og så en ordentlig kasse ved siden her også. Ja. Og hvem er den heldige til det? Det blev Susanne Foli. Tillykke, Susanne. Tillykke. Og så har vi 1. pladsen.
Det er spændende. Der har vi jo også kufferten. Og vi har det her gavekort på 2.000 kroner, og det bliver rigtig spændende. Hvad skal vi skrive på af navn her? Og Camilla. Og kufferten. Kan I se det hele der? Det ser godt ud. Ja. Vinderen blev Kim Havgård. Tillykke, Kim. Skal vi lige skrive Kim på? Nu håber jeg, at du er med K til Ja. Kim Havgård. Og alle jer, der har vundet, vi skriver altså direkte til jer. Tillykke. Så endelig husk at holde øje med, at vi lige sender jer en lille besked. Ja, vi sender jer til jer direkte i Messenger, så hold øje med jeres Messenger. Og så er der lige til sidst her, altså folk de skriver en masse søde ting. Nå. Der er blandt andet Lasse, der skriver, at det har vakt stor interesse for rejsemålet. Så er der Annemette, der skriver tak. Der er Birte, der skriver tak. Det har været en super god live. Og Birgitte, der spørger, om vi sender flere lives. Og Birgitte, jamen, tak til jer alle sammen, der skriver. Tak, det var sødt af jer. Og til dig, Birgitte, vil jeg jo sige, at hvis du følger os på Facebook, eller er tilmeldt vores nyhedsbrev, så melder vi simpelthen ud der, hvornår vi går live næste gang. Og vi forventer, at det bliver i januar. Ja. Men det har faktisk været super hyggeligt også for os at være her, så det kan også være, at vi finder på at gøre noget før. Det kan også godt være. Så vil jeg bare sige tak, fordi I også var med i aften og delte ud af jeres viden. Det var virkelig hyggeligt. Og ja, tak til alle jer bagved, der har set med. Og tak til vores kollegaer, der sidder og kæmper på at tage de er travlt. Nu skynder vi os ind og hjælper. Nu hjælper vi dem, ja. Så tak for i aften. Tak for det. Hej hej.